masse forskellige digtere, der repræsenterer Rytme på en forskellig måde. Og nu har vi hørt Arash, med både den gamle og den nye måde at bruge Rytme på. Og nu skal vi til det næste program, som er Kristian Kimer, som vil vise os sonetten. Giv ham en stor hånd. Tusind tak. Jeg står her med 10 tekster på hver 14 linjer. Og bare det, at de er 14 linjer, skulle tilskrives som værende sonetter. Men om hvorvidt de så det kan sikkert godt anfægtes, fordi at sonetten kan godt have meget stramme regler, men den kan også være meget fri. Det er meget op til, hvem man spørger. Så det her, det er sonetter, fordi jeg siger det. Og ikke så meget andet. Og jeg vil sådan set bare knytte til, at hvor man med rim og rytme normalt har det sådan, at rim og rytme er underordnet meningen, så har jeg skrevet den her ud fra, at meningen sådan set er lige meget. Rim og rytme og klang kommer først, og hvad der så dukker op af mening, det må man så se på. Det er, at der så nogle gange kommer noget mening, det er så faktisk ret sjovt, synes jeg selv. Here goes. Et kaos i krig, et libido i. Forfaldne portrætter, forfatter et liv. De vågner og graver en kiste så lang, at alle kan stemme en enstemmig sang. Jeg ser dem gennem de mørkeste ruder, sejle som skyldige dødningeskuder. De gynger en hest, der vrinsker i træ, og saver de brænde, de ligger i lag. De pruster og smeder en rænke i bly, raketterne lyver med jerntunge sky. En svale ensomnig sover i flugt, en abe så kløgtig skræller en frugt. Et kaos i krig, et libido i, forfalden forfatter sminker et skrig. I dybeste kælder under borgstenens vold, fortabte gondoler greb sorthøst i sold. De koldeste sten skrev gangen af sted i sortenes skrift hos hinanden. En stakkel, en fange i druknedøds grav, befinder et vers, hvert skridt han forgår. Mod endnu en port i jorden bestå, hvor glemsom i kamp natten står på. Han finder sin bog fra dagen den nat, og sort stiger solen, der pludselig får fat. Da nænder han ikke at vække sig mere, og falder på gangen blot et syn, som han ser. Og glemmer sig stille blot videre ind i kælderkanalernes vævende vind. Gotiske fabler spring dyret i blomst og tal som intet var hent. Katten siger til kaninens uskyld, min skyld er din skyld. Og barnet bærer en kronraget himmel, han hilser på jævndøgnet før det er vendt. Kaninernes kroppe er stærke og kolde, barnet gribes af pletvise øjne, der golde formår at dykke sig nøgne ned som en guldhorn begravet i pels. Og da kommer alderdom op af hin fuge, som mimrende korn finder ud i gult. En tanke i tidsrum er tom som høsten, der fælder guld tårer i 10.000 vis. Jeg strejfer om som et løvfald og finder mit hi i sigtekorn. Sukkerbrød graves af jorden imens, guld fra vintermørk mine. Det lugter så vådt, når roenhals hugges. Den grønneste hat falder død om på smat. Så bliver det pludselig jul igen, det mest naturlige i verden. Og mit navn finder klang i kirke, når rimklokken kimer i frost og rimer. Mit andet navn er Jesus. Mit første siger, jeg tror, men jeg dejser om som et løvfald, et faldende snorlige kor. Men tilbage på bjerget står borgen alene, ensom og græder sin voldgrav vand. Og vandet er salt til et æg med fisk i, der vågner og tror, at et hav går i ring.
Jeg rejser de tungeste sten i tårne, og knogler og ben de værker for vogne. Men intet hjælper en stakkels tue, der blot er rejst for blot at knue. Dybt i min kælder går porten i grå. Den synker så dybt, at den bygger en båd. Og laksen, den lytter for lyt, hvor den kan. Åbne sin mund og tale som mand. Med arme og ben går bjerget i ged, og laksen på land bliver frelser et sted. En æggemad rejser sig, jeg siger som et skrig, og kaster i kummen et kogt fuglelig. Den husker i vandlås med fryd det forbi, de lunger den havde slap endelig fri. En hel hætte måge tager så masken af, jeg var kun en fugl i forklædning. Jeg står på ploven og danser kang-kang, med brødre og søstre jeg mødte en gang. Min kalkmoder flækker, og jeg slipper fri. Mine vinger, de svinger min mors potpourri. Lyt til min svale, en sommer forbi. En stiksvane sangstykker stumperne i. Den grimmeste ælling er smukkere end and, for landet er Danmark, et land af tand. Tak, tak. Jeg har lige en støtte. I krigen, de volder sig frem mod et lys. En væge i væg lyser pus i et drys. Maven er hudløs, et ådsel går fri. Et stjernetegn skyder sin grav deri. De ligger og lage i smat en bedrift. At grave en grav med en grovkornet skrift. Og oberst Odessa et stednavn forstår. I grunden en disse og dysse forgår. De rejser sig krig, du vågner i bly, og lyset fra bly gennem luften sig syg. Når kødet og jord i faldet forene, skelettet må gøre gasmaskerne rene. Det griber kanonen og ler som et kalkbrud, når kugler af ler skyder tunge og tand ud. En kittelmand står i døren og sner, som himlen på jorden bebygges med ler. Han griner, så frost og tænder betyder, at knitrende sne af menneske lyder. Når vandet er gået og vinter bliver hi, instrumenter begraver i kroppe et lig. En doktor formår jo at halshugge kroppen. Han hugger i halsen, som trækker i proppen. En flaske med åre har stået for længe, og faxen i lunge begynder at ringe. Han tager telefonen og siger, frisør, klip over, inden jeg dør, og lister sig ind i gigantiske haller, og forsvinder med gulvet, der falder. Jeg finder mit sprog og pakker det ind i sonettens fascistiske gråhvide skin. Det ændrer sig aldrig, det ligner sig selv, som messende hymner og rytmer. Jeg fylder på bølger i lag min trafik, der finder på kysten en fin mekanik. Jeg skriver fra drømme, der pletter som sod. Papiret er sort, konklusionen er rod. Jeg skriver i natten en glemsel i form. Digte, der svigter den egentlige norm. At snikke og snakke om dagen i lys, ja, men at nedfælde mørket gys. Jeg stiger i mørket og finder en plet. Jo, natten rummede en ny sonet. Så vi kommer frem til sidst. Jeg gemmer et ar, kun et indre forstår. Søvnløshed mætter mine dage. Natten i hatten går ud i et hav, og nedretter kun kroppen tilbage. Og blå rituaneller og Gustav Doré, fortalt under vand, synker knogler i knæ. På begravne bordeller med undervandskoner finder jeg læg i de sorteste kroner. Ser jeg, hvor de ånder fra bæltet og ned, ser fra et åndehul maven et sted.
De sønner og døtre af ubrudte sår. Fra huden befries en urbusk af hår. Jeg falder på knæ og beder begravet. En bæl af en dråbe i havet. Tusind tak. Her er de endt. To mennesker står og kæntrer mod hinanden, ikke i virkeligheden, ikke endnu, men før eller siden et sted. Han tænker, dæmoner ikke er til for at trøste. Hun ser sig selv i spejlet som grove skitser. Han er til for at lade skelettet stikke frem. Det er overflødigt at føle sig sådan provokeret af sådan. Planeter er runde. Planeter er runde, fordi tyngden holder dem sammen. Folk får børn for at holde verden varm. Det er her, de slipper op. For helvede, det er klart. Jeg kan kun skyde på mit venstre øre. Det har jeg kun i 3 uger. Så jeg lever i et akvarium. En hest. Det bliver meget værd. Sådan er der antydninger af ting, der ikke fungerer, som de burde. Overflødige udlån til sproget, for eksempel renser, der stikker af og koloniserer al omverdenen. Måske havde jeg hørt miraklet og set mig selv der, men hjertet må råbe højt i en snæver tid, og det lyder som om det bare skraber mod indersiden af brystet. Tanken er oppe i luften, du vil blive sniløbet af trætheden, ude af stand til at svare dagens renter, og i stedet stille dig tilfreds med den tavse pant i døden. Dermed blev døden også nævnt. Og så kan jeg gå videre til for eksempel kærligheden eller andre klichéer. Men døden indgår igen. Men det går ikke at sammenligne livet med døden, som om de var to ensformige størrelser. Der er meget mere på spil, meget mere i vente. Hvilken enestående turbulens i dine enetaler. Det er mig umuligt at sætte dig fri af dit eget rafleri. Vanvidet er løbet af med dig, gamle dreng. Talen er gået i stå og smuldret væk i snak. Meningen er, som den altid har været, at du skal samle støv i dit lille kammer, for ingen ønsker at save et vindue til gennem alt dit hvide lys. Det vigtigste er detaljen. En lille bitte detalje, man kan fokusere på og fordybe sig i, til man opdager, at det i virkeligheden er en plet, og man læner sig ind, og man knupper på den, til den er væk, men den går ikke væk uden videre. Hvis man ændrer én ting, er man nødt til at ændre dem alle, og pludselig er alting pletter, og de går ikke væk uden videre. Han skriver sin mening på bagsiden af en regning og kalder det et fucking digt. Vinkel skriver bogstavet til det minder om noget. Hver gang der tages en pille, trykkes der på en knap. Det er hele ideen. At knapper er til for at blive trykket på. Derefter lægger han sig ned for at svede feberen ud i en direkte henvendelse til sproget. Er der andre end mig til stede, der er psykiatrisk syg? Ja, det skal være psykiatrisk, ellers er det ikke sjovt. Men man skal få piller for det. Hvad er forholdet for det? Jeg skal det nu. Du er ikke syg, end sige uden for rækkevidde.
Vi siger, du tager nogle kurser, der medfølger nogle piller, men psykiateren forlanger koldbøtter, skruer konstant på termostaten, kalder dit køn for et genbrudsfund. Ingen af os siger parforhold, vi siger kun, det må være muligt at ride en bølge i 2 retninger samtidigt. En lille en til digtere, hvis der er folk, der går rundt og digter. Mit hoved fryser for alle de folk, der går rundt og digter men mest af alt går rundt med skuldre som bøjler hængt op i vinden. Hvor mange kontrapunkter er der i virkeligheden brug for, når alting i forvejen er defineret ud fra en modsætning? Intet blæser sig op til at være mindre, men nok pointer på sig punkteres man selv. Husk at komme låget tilbage på kunsten. Skoler tænker for den slags. Mere menneskeligt, men i samme stil. Jeg digt har den fantastiske titel 46. Og den er af en eller anden grund efterfulgt af det fantastiske digt 47. Hun går ellers forbi næsten hver dag, men i dag, som hun går og grubler, snubler hun over en revne i floden på vejen. Ikke bare et vandhul, tænker hun, den revne i floden på vejen viser sig som selve digtets giraf. Den må vogtes imod de folk, der ønsker den punkteret. Ting skabes ikke ud af rusten jern. De laves af jern, der ruster. Jeg har tillid til, at min krop ikke hører op, blot fordi jeg selv er. Tankerne grubler sig frem til grimme børn sammen, men jeg tror stadig på et omrids, som på popmusik. Jeg tror på en kortvej i fremtiden. Det er jeg meget glad for. Hey. Keith og jeg var i Vietnam siden, så derfor han holder meget af mig. Vi er bare nogle M16'ere sammen, og vi skød en masse mennesker, og de var gule, en del af dem. Jeg sidder det samme ord. Der er ikke mafia vores. Det var Søren Pind, der sagde, vi skulle. Og gør vi også. Jesus Christ, jeg kan ikke læse det her lort, der er en klips i. Jeg læser nogle ting op, der handler om noget. Ingen ser tingene, mens de sker. Oplevelsen ødelægges af tilskuere. Du udviser alle symptomer på bevidsthed, men elsker at se en voksen mand slået i 2. Med tiden vil du genoverveje mennesket. Med tiden vil du lære din egen krop at kende. Jeg synes ikke selv, jeg er kontroversiel. Jeg tænker som alle andre, bare oftere og oftere. Hvad er din største sult, spørger jeg mig selv. Jeg læser og genlæser, jeg går frem og tilbage i mit kammer, jeg klør mig i nakken, men kommer ikke fucking videre. Bladrer i siderne, de ligner sig selv på ord efter ord for pulede fucking vrøvl. Tålmod er et udtryk for, at intet er have udsigt til. Jeg tror ikke, jeg går let ind i døden. Ormene skal arbejde for føden. Jeg tager 3 mere, fordi ellers skal I ikke holde mig ud længere. Jeg kan ikke holde mig ud længere. Jeg har det også ret godt med mig selv. Jeg er i terapigruppen. Så. Skal jeg fortælle en David Ove joke her?
det var rigtigt. Det gjorde jeg i går på det frie gymnasium, og det lød altså. Især efter nogen. Et barn bliver født derude og stiller verden sin viden til rådighed. Et enkelt idealistisk møl, der tror turen til solen vil vise sig det hele værd. Så bliver barnet kørt over af en gradbøjning og mister identiteten midt i en sætning. Barnet holder op med at blive født igen. Livet går videre, når navne holder op med at betyde noget som helst. Kontrol. Du er sprunget ud som Gud, uden at se dig selv tilbage. Det er svært at sige, om man skal tage dine miner for gode varer eller rene vitser. Den psykologiske rundesang er gået en gang for langt. I splitsekunderne mellem dit og dat pusler jeg mig frem til teorien om dit fingerede hjerte. Her opleves effekten af to personers demokrati. Der er ingen grund til at puffe og være de i freden faldende. Og aller deles til sidst, siger jeg, som om jeg deltager i børneterapi. Tramper over jorden, slæber et jern bagved sig. Mulden skal vendes, bunden den trænger i deres have. Hun kigger væk, og han er ikke synlig. Her er kontakten i deres have, kontraktens egen gave. Tak. Thurston's allerbedste digt var dengang, hvor han løb ned på banen i den der landskamp med Sverige. Og prøvede på at smadre hele landsholdet. Han gjorde i hans vej. Og nu? Min datter blev helt bange, så jeg vil sige, at det bare var fjernsyn. Det er også alvorligt og sådan noget. Forleden morgen vågnede op, så var der alt muligt rundt om min tidsmand og på min mave. Og så troede jeg, at jeg havde fået herpes. Men så viste det sig, at jeg bare har haft den første sådan natlige pollution, som så blev helt bange, fordi jeg er 27 år gammel. Og det er ikke komme. Undskyld udtrykket komme i den sammenhæng. Jeg har tænkt mig at læse op fra Bruden, en bog, som mange af jer kender. Og jeg også. Nej. Beach party, prøv reception og brunch. Rigtig mere. Jeg troede, jeg havde lavet mere. Okay, vi skal også være alvorlige. Så tager jeg fra en anden, der hedder Kæmpe Flyvemaskiner, fordi jeg har en lille tidsmand. Fascinerede os rigtig store maskiner, der kan bestille noget. Nej, men så vågnede jeg op med alt det der spærm på maven, og jeg troede jo, det var... Altså, først troede jeg, det var et størknet nakkeøst, det der. Det må jeg måske ikke deler for meget, men jeg blev rigtig sur på min far, fordi han havde givet mig det her liv. Og så skrev jeg den her tale til ham, som jeg forestiller mig, at jeg vil holde, når han er død, når jeg bare kigger ned i den der kiste, som går sådan her. Jeg vil tale ligesom bjergmassiver til oceanerne, til himlen, til det flimrende kaos i vrimlen, når jeg bliver ved, uanset hvor pisse sure og demonstrative de bliver. For jeg vil tale til brændekævler, til husbukke, til de grimme, de gale, de brutale og de så smukke, til din kaffe latte, til knolden i din kats bakke, til de komplicerede og de glatte, og til alle de ildrøde, nihalede katte. Jeg vil tale til klippeblokke og alt de der ikke giver et fuck, og jeg vil tale til knoglerne og ud af koglerne i kirtlerne i al afskummet. Jeg vil tale til den dødlignende tavshed i tomrummet mellem nat og dag og for og bag. Jeg vil tale til månen, og månen vil hylde tilbage. Jeg vil tale mig selv af dage, råbe min beslutsomhed op under kjolen, ind i solen, indtil den eksploderer og brænder universet til slakker. Og jeg vil gå på druk bagefter, hvor jeg pisse ligeglad, ligesom Daniel Lager. Det var så lidt, jeg takker. Nakkehustad. For jeg vil tale, og jeg vil slå mit sprog gennem tavsheden med ubehersket dunk og ryge og raser går amok ligesom skunk. Jeg vil tale ligesom det der kyssengang, du aldrig mere kan glemme, med blodet
blodet, så savnets afsindige ophidsede stemme, ude og hjemme med raseriets flammende brøl, med sorgens viskende forvirrede snæren. Jeg vil tordne ned fra bjerget, ligesom selveste Mr. Gud, Herren. Jeg vil tale et nyt Danmark, en ny menneskehed. Jeg vil tale kaos midt imod det bedste, jeg ved. Det tale med anstændighedens tuba, med dagen efter drukstemmen på skælvende tynde stinkelsbærben. Jeg vil lade ord falde her og der, indtil de smadrer på en ny morgendags rene gulv, og lyden vækker verden, og alle vil være, wow, sikken en. Jeg vil tale til alting, og alting vil høre mig. Mit udbytte vil være gigantisk investering taget i betragtning. Jeg vil tale naturens viljestærke mandsmåde tilbage i mismodet sammensunkne blik. Jeg vil tale et nyt Europa for dig og mig, og ny frisk fisse rundt om hele min pik. Tale nye veje at gå på, firmamenter jeg kan stå på, tale sandsække du kan slå dig på. Jeg vil tale sidertræ, tale 10 jær for hvert et nederen nej. Tale hissige brumbasser, tale panter, tale bjørner dig selv og din kæreste og jeres ufødte børn. Wow. Jeg får her meget mundvand, når jeg er på crack. Jeg vil tale fjender, venner og alt dem du kender. Jeg vil tale snestorm, rødorm, ibenhold, smidt, western og koldt og kviksølet skydende ud gennem barometerets røde ansigt. Fordi min hensigt er at tale til dit sind og din krop, og jeg vil aldrig holde op. Jeg vil gøre min pligt. Jeg vil tale, så dit troskyldige hjerte igen bliver overrumplet og umiddelbart, og det hele handler om igen lys og klart, og min tale skal falde som en tonsetung monsunregn på både idioter og genier, og de vil kæmpe imod, de vil gøre modstand, men jeg vil skide på, hvad de siger. For jeg vil tage hele menneskeheden tilbage, hvor den hører hjemme, og hele verden skal skælve som en milkshake under min stemme. Jeg vil tale jer til døde, giver det røde. Jeg vil tale jer et ragnarok lige midt i brystet, og jeg vil skide på, om I bliver rørt eller vrede eller rystet. Jeg vil tale indtil køerne kommer hjem, og kaminilden er død ud. Jeg vil tale indtil mine ord igen. Måske vækker Gud. Og min tale skal smøre jer med fløde. Den skal få jer til at bløde. Den skal vaske jer med blik. Den skal få jer til at gå væk. Gå væk! Det var det meste af min far, og det nederen gik ud over i armen skyen. Nakkeost? Det tror jeg ikke. Nej, det er rigtig klart med nakkeost. Tusind tak.